Jeg hedder Brian Reimer. Jeg er IT-projektleder her i DBU i vores IT-afdeling og tager mig hovedsageligt af vores kontakt ud til klubberne. Vi har et administrationssystem, der hedder ClubOffice, som klubberne bruger til at administrere alt i deres klub med. Der er online indmeldelse med betaling og vores kontingentbetalingsløsning. Vi skal gøre det nemmest for klubberne at administrere en fodboldklub. Og det bruger vi ClubOffice til, og vi bruger vores samarbejdspartnere, og derigennem også Clearhouse. Så den løsning, vi fandt til ClubOffice, var, at den var nem at gå til for klubberne, og vil administrationsmæssigt være godt for dem at bruge. Hos Clearhouse har vi fundet en samarbejdspartner, som forstår, hvad det er, vi har produkter, men som samtidig har en nem og smidig tilgang til blandt andet kontraktoprettelser mellem klubben og Clearhouse, at alt foregår elektronisk, og vi kan starte kontrakten op, og klubben færdiggør den. Vi har kun gode ting at sige om Clearhouse. Det er dejligt, at der sidder nogen i telefonen, når man ringer ind, der kender vores løsning og ved, hvem vi er, så vi ikke skal starte forfra hver gang.